Her er Ib. Ib er cykelmotionist. Han tænker over, hvordan han cykler. Han kører nemlig med god stil i trafikken. Ib har aldrig musik i ørerne. Derfor kan han høre, hvad der sker i trafikken, og han sørger for at være synlig, også når det er mørkt. Det er god cykelstil. Følg de 10 cykelråd. Så kører du med god stil og spreder god cykelkarma på vejene.